Hvem synes du opfører sig værst i trafikken? Er det bilisterne eller cyklisterne? Det er cyklisterne, synes jeg. Og hvorfor er det cyklisterne? Jamen, de kører sådan lidt på må og få, og man ved ikke lige helt sådan rigtigt, hvor de befinder sig nogle gange. Så kører de udenom og indenom. Og jeg synes faktisk her i de her sommermåneder, hvor der kører mange af de der motionscyklister eller racer, de der, jeg ved ikke, hvad de hedder, cykelklubber, hvor der er rigtig mange cyklister på vejen. Og de så begynder at vinke en frem steder, hvor man ikke har noget hvor der ikke er noget udsigt. Altså hvor man ikke kan se, om der kommer en modkørende, eller det er midt i en kurve eller sådan noget. Og der holder jeg mig så tilbage, og der har jeg oplevet nogle gange, at så giver de en finger og sådan noget, fordi man ikke kører forbi dem, som de gerne vil have. Og hvordan reagerer du som bilist, når du får fingeren af en motionscyklist? Ja, det bliver jeg lidt generet over, fordi de fylder jo hele vejbanen. Jeg tror, at disse cyklister kan være slemme over for bilisterne. Jeg synes sandelig også, at bilisterne kan være slemme over for os. De kører for stærkt nogle gange. Jeg er ikke træt af dem, men vi skal være opmærksom på dem. For når vi holder en til højre, ikke, så maser sig op på fortoget og det ene andet. Ikke, og bare fremad. Hvis du skulle komme en lille opfordring til cyklisterne i forhold til deres færden i trafikken, hvordan vil den så lyde? Det er måske listen at få et cykelkort eller et knallertkørekort. Ligesom vi har kørekort til biler i dag, så skulle man have et kørekort til cykler? Korrekt. Det bedste, at vi alle sammen overholder reglerne, så kommer vi ikke til skade. Ja, så vidt det er muligt, så overholder jeg reglerne, men altså, ja, vi er jo ikke engle alle sammen. Det er vi jo ikke, det ved jeg godt. Hvis de kan nå den over på rødt, gør de gerne det. Jeg synes ikke, bilisterne skal have noget ondt ord med der. Hvis du skal presse dig lidt her til allersidst og beder dig om at komme med et svar igen, hvem synes du så opfører sig værst i trafikken? Er det bilisterne eller cyklisterne? Cyklister, synes jeg. Og hvorfor? De mener, at de har første ret op, og det er bilisterne, der skal passe på dem, og ikke omvendt. Og hvorfor er det cyklisterne, der er de værste? Det er for tit, man oplever, at cyklisterne ikke overholder de røde signaler i lyskårene. Det er for tit, vi oplever, at de krydser hen over vejen, mens vi andre holder og venter. Men generelt vil jeg sige, at vi alle sammen godt kunne trænge til at blive lidt bedre i trafikken. Ja, man skal jo passe på med at give andre mennesker gode råd, men hvis det endelig skal være, så vil det nok være, at man respekterer færdselsloven. Hvis vi alle sammen respekterer færdselsloven og tænker på hinanden, så kommer vi rigtig langt.